Hej, og velkommen. Så skal vi have gjort vores junk journal færdig her. Og det er med Louise Heinzel kit. Digital kit. Den hedder Dog Lovers Notebook A4. Jeg skal lige ind og se her. Sådan der. Så er vi på det hele, og vi har startet tiden der. Sådan. Som jeg har sagt i min forrige film, der jeg har lavet en signatur færdig, eller af gangen, og så har jeg så gjort det videre på alle de andre. Så nu har jeg endelig fået puttet dem her på alle mine tabs her. Så det er også gjort. Så jeg skal lige have den lidt længere ned måske. Sådan der. Der. Det kan godt nok lidt sker for mig, men skal ikke bytte med det. Og vi har puttet det her på her. Jeg tænker, vi skal have sådan en lille en her med et tag på. Og det putter vi på med det samme. Det kan vi lige så godt gøre, når det er, vi er der. Så laver vi det lige færdigt. Så vi ikke har nogle løse ender til sidst her. Men jeg tager det kun lige hernede i hjørnet her. Fordi så kan jeg putte en tag hernede i. Og det bliver kaldt for en tagspot. Eller en tagspot, eller ja, kære barn har mange navn. Og så kan vi se her. Så lavede vi jo den her sammen. Og så synes jeg helt klart, at vi skulle lime fast på nu. Jeg tænker, at den her skal hele vejen op. Og være heroppe. Men sådan går ud over kanten her. Og ellers så skal vi tage dem her, fordi de fylder rigtig, rigtig meget. Og så lavede vi det her lille søde tag til. Ja, jeg limer det på. Man kunne også bare lade det være med en clips der, som jeg havde før. Så man lige kunne tage den af og så lige skrive bagpå, hvis det var det, man havde lyst til. Men det ved ikke med den her. Sådan der. Så op til kanten her. Jeg skal vente mig om, så jeg kan se, hvad jeg laver. Hele den op. Der. Nu lader vi lige fast her lidt. Så er vi sikre på, at den sætter sig. Sådan der. Helt tør nu kan jeg se. Det kan godt være, at vi kommer til at skal bruge noget mere lim på. Vi sætter lige en clips herop. Just in case. You never know. Så vi prøver. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi skal tage en stencil her. Jeg har lidt forskellige slags. Det her, det er Marta Lapkowska. Og det er Marry Me Small Art, der har lavet dem her. Og den her. Og den her. Det her, det er den anden en, der har lavet den. Men jeg kunne godt tænke mig at få de der tal der. Herude siden. Så jeg tager min Distress Oxid. Eller oxide, eller hvordan man siger det. Hov, det var ikke den her, jeg skulle bruge. Der skal vi lige bruge den her.
Det er min gamle make-up-børste, jeg brugte, da vi blev gift. Og så opdagede jeg så, at alle andre også begyndte at bruge dem. Så kunne jeg lige skøre det også til minibrug. Sådan der. Og så kan jeg lige lave lidt med den her. Lad os se. Den vil vi lige have den, hvordan vil vi have den? Så der måske. Tag altså sværden lige over på den anden side her. Og dem her synes jeg ikke, der skal laves noget med. Fordi dem kan man jo så skrive et eller andet på eller noget. Og her der tænker jeg måske også lige, vi skulle have lidt af dem her. Jeg ser, vi kan gøre det på en eller anden sjov måde her. Sådan der, så hernede også. Sådan der. Bare sådan, så er der lige bare noget her. Og så tror jeg lige, jeg bruger den her lidt her. Det er også bare, vi skulle bare bruge den her. Sådan der. Sådan, så den ikke har den der helt wow-effekt. Og lidt her bare sådan her kunne være det her også. Sådan der. Godt, at vi lige skulle tage et par enkle her. Sådan der. Og måske lige et par stykker op bag her. Sådan der. Lad os se her. Der skulle vi også bruge en stencil. Og rykker lige min telefon herover i. Sådan der, fordi så rykker jeg lige min stencil ud, så det ikke kommer i berøring med vores bog her. Jeg tænker, vi fjerner den her. Og den der, og så tager vi den her. Og sætter den her i midten. Sådan der. Og så tager vi lige den her. Bare lige giver den en lille smule farve. Sådan der. Så tager vi den derop. Og så syr jeg lige den her, den skulle være på her. Op der. Så vi finder lige vores lim. Jeg kan se, hvor en af dem det er den her side her, det skal limes på. Så jeg gør bare her. Og kan vi se, om vi kan finde en sommerfugl, måske vi kan putte på. Vi tager den lige lidt ud over kanten her, sådan, så den kommer til at matche her. Sådan der. Så har vi lige en lille kant herude. Og det er okay. Nå, lad os se, om vi kan finde en sommerfugl i mit ting her. Hvad for en skal vi kigge på? Ikke den der i hvert fald. Jeg ved ikke, om jeg har nogen sommerfugl i den her. Vi kan lige prøve den her.
Det er jo min femmester hernede i. Så vi kan finde et eller andet, vi kan putte på her, som der matcher lidt hunde. Halløjet her. Jo, her. Og så hvis vi lige spærer der kanterne til her, så vil de da se super godt ud. Lige den her, sådan, så den ikke bliver helt blændet af den, når man lægger den. Sådan her. Og sådan her. Så. Det kan ligge der, og så tænker vi måske lige kunne lægge noget sådan her indenunder. Ja, det kan vi godt gøre. Lad os klistre det på. Eller lime på, hedder det. Putter bare lige noget lim rundt her. Sådan der. Og så tager vi den her og fylder. Eller putter masser af lim på her. Sådan der. Og så putter vi vores lille sommerfugl på her. Så får jeg lige en masse farve på nu. Hvad er vi, de skulle bare tage den her? Underligt, den ikke limer her. Jeg prøver lige at proppe noget lim nedunder. Sådan der. Og den her synes jeg ikke rigtig, jeg vil gøre noget ved. Den er der bare. For at give lidt hylde. Selvom det var ikke helt nødvendigt. Og igen, ikke noget her på den her. Men det har jeg så gjort herover, fordi vi har lavet den her hjørnehalløj med blomsten på. Og for at det skal komme til at matche lidt, så har vi puttet noget grønt noget hernede. Og så har vi lavet den her lille dingling. Og det midtersiden, den har jeg tænkt mig at ingenting gøre, fordi jeg synes, den er rigtig flot. Jeg kan godt lide det sådan der. Så har jeg prøvet en lille lassihud på. Og igen det, jeg har lavet sådan en her sjov en der, så gør jeg det også op på den anden side. Og der er selvfølgelig et lille tag, men alt det gennemgår med. Det er bare for at vise, at der er lavet noget på det. Og her tror jeg også lige, vi tager. Jeg lige at køre stille og roligt henover her. Og så tror jeg, at vi tager en stencil, bare for at være lidt sjov på den, med noget lidt sådan karpe-agtigt. Det er svært at se. Vi prøver lige med den der børste der. Ja, det kan man godt. Nu kan man se det. Bare lige for at få lidt ringe på. Sådan. Lad os se, om vi måske skal tage en hund og putte på. Jeg tror, vi tager den her. Og putter på. Skal vi have noget bag i? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Eller skulle vi tage lidt blonde bagved? Lad os lige prøve at lægge noget blonde bagved.
Bare lige her på den ene side her. Ja, i bunden. Sådan her måske. Det kan vi godt gøre. Det ser faktisk rigtig godt ud, det der. Så vi tager lige en saks. Og kan lige se her. Klipper vi lige op her, så vi klipper i selve, hvad hedder det, blomsten. Sådan der, så skal vi bare huske, så skal vi også bruge det her til de andre, når vi kommer lidt længere hen i det. Sådan der. Og den bagpå der. Super, vi tager den lige. Jeg klapper lige den her sammen her. Jeg ved ikke, om der er mere, vi skal bruge der. Den her op her. Oh. Ej, nu vendte den rigtige vej, eller den forkerte vej. Der er aldrig til at se, synes jeg. Det er så svært. Det er den her vej. Prøv lige den ned der. Sådan der, og så den her. Ja, parcelløjer. Det bliver flot, det her. Tvinge lidt herovre, ikke? Sådan der. Skal vi have sat en lomme ind her. Og det er så en lomme, jeg selv har lavet ud af hendes kit. Det er bare som en baggrund. Og så klipper jeg det bare op som en lomme. Og så klipper jeg hul her også. Så sætter vi på her. Og det er så en af dem, der vi så har lavet. Hov. Den skal jeg lige have samlet op her. Det var en klips. Og jeg kan selvfølgelig ikke se den, det er klar. Nå, jeg må finde den bagefter. Det er sådan en her med de der skrive halvøjer i. Men jeg tænker lige, de her, de kan jo godt få lidt stencils på. Lad os se. Sådan der, og lidt på den anden side også. Det kan vi gøre der. Sådan der. Der. Og så kan man skrive på dem, hvis man har lyst til det. Det er så også en blomst, som hører med til kittet. Der var faktisk rigtig, rigtig mange lækre ting med den her gang. Så det er jo helt fantastisk. Sådan der. Og så putter vi den ned i lommen her. Sådan. Vi lægger lige den her over.
Og så kommer vi til en ny signatur. Som vi kan se, den er allerede godt op her. Og der har vi den her. Det er så en, jeg har lavet efterfølgende. Der er ikke noget bagpå. Brug den serviet, ligesom jeg gjorde ved den første. Så synes jeg bare, vi skal lime den på her. Og jeg har med vilje ikke lavet hul i den her. Netop fordi, at det med det bånd der, det var ikke så godt. Det var lidt for kraftigt i det. Skal vi have det godt ud til kanterne her. Så lægger den cirka i midten her. Og vi putter vores den her ned i. Så tager vi lige noget bånd her. Nej, vi kan tage sådan en her. Der er en, der er lidt længere. Der er sådan en her, vi kan putte på. Og det er noget af det der blonde, jeg har fået af min far. Her har vi lige en dobbeltknude her. Sådan der. Så. Kan vi se. Ja. Så er der sådan her. Jeg tænker måske, vi skal lave det som en lomme her, og så putte den der ind i. Det gør vi lige. Sådan der. Og så kan vi lige tage den her. Åh, det er det rykket den her. Det er ikke så godt. Og igen. Nå. Så gør vi sådan det, så prøver vi en gang til. Sådan der. Fantastisk. Herinde i, der kan vi skrive Be Creative. Sådan der. Sådan, det kan man ikke rigtig se. Sådan der. Så det er ikke så fremtrædende. Oh. Og det igen, det er regner nemlig med de der skrivefelt derinde i. Sådan der. Lad os så se, den her der skal klistres på kuverten her. Jeg tror vi lige, vi tager den her bøtte frem til vores klipser. Sådan der. Og det er igen det blonde noget, jeg havde fået af min far. Vi kan lige lige noget af det på først her. Så skal jeg vise jer noget, hvad man så kan gøre, hvis man nu har lyst til det. Lige med lige noget her. Der. Så kunne man gøre den sådan, så det bliver sådan en flap-agtigt, hvis man nu vil det. Og så kunne man lægge noget ind under os her.
hvis det var. Men det gider jeg ikke. Så jeg gør det, at jeg limer det hele her, hvis jeg kan nå det. Det tørrer ret hurtigt det her jo. Vi håber og krydser fingre. Sådan der. Sådan. Og der har vi så kuverten her om bag, og der har vi så et lille sødt tag indeni her. Og jeg kører lige videre her. Det er fordi, I skal se så meget af det nu. For jeg laver en flip-through, som det så hedder på engelsk. At man bladrer igennem. Og jeg udgiver den på engelsk. Sådan så alle har mulighed for at forstå det hele her. Så har jeg taget den her lille en her. Jeg tænker, vi måske kunne putte det på en tag. Eller sammen en tag måske. Vi kan lige prøve at se, om vi har en tag i den her størrelse her. Nej, jeg skal der, vi skal åbne her. Jeg tror, de er for store, er de ikke der? Nej, de er jo små. Der skal der i næste skub. Den kan i hvert fald ikke komme derned i. Det var 100. Så jeg har noget, der er lidt smallere. Det har vi her, kan jeg se. Kommer noget her. Yes. Hvis vi så lige limer den på heroppe oven. Nå, men jeg lige har spurgt. Jeg tror lige, jeg skærer den op. Jeg har lige den her. Der. Vi igen har her cirka. Så jeg tænker her. Så er der vel lige kanterne. Den er godt nok lavet vinderskæv, den her, kan jeg se. Der er noget herovre, her er der ikke noget. Nå, men det tager vi så med et smil. Eller med et smil. Anderledes kan vi, hvad de gør det, vel? Vi lige med den her på her. Sådan der. Så. Og vi også ned her. Sådan. Så tænker jeg måske lidt stencils her på. Det har vi glemt. På nogle af de andre sider her, tror jeg. Ja. Vi kan også bare gøre det med det, at vi er bedre ordentligt igennem. Men nu kan I i hvert fald se, hvordan det gøres. Så jeg tror nærmere, jeg vil have den her. Og det er også Martas. Ja, den er faktisk rigtig lækker, den her. Fedt.
kan jeg godt lide. Lad os se her. Yes. Her har vi igen en af de der tagspots. Eller tagspot. Sådan der. Og der. Og så kan man altid skrive bag på tag her. Sådan der. Eller skal vi lave det som en lomme rigtig? Jeg tror, jeg laver den som en lomme. Vi må bare lige lidt noget her. Sådan der. Og lad os så se her. Der var to. Og her. Der har jeg ikke svært den her side, kan jeg se. Og her ikke her. Sådan der. Lad os se, om vi kan finde en lille en her. Måske en nej. Er det stor? Den lille en her. Nej. Måske et eller andet herinde fra. Lad os se. Eller her. Se en lille blomst måske. Se en her. Ja, ikke dårligt. Lad os finde vores... Hvordan den ligger lige her. Sådan der. Jeg mangler den der med en lille nål i. Den kan jeg ikke rigtig finde. Nå, jeg må have sat mine ting ordentligt op. Åh ja. Vi kan lige putte et par stykker på her også. Sådan der. Sammen, og vi kører videre. Den er godt nok svær ved at lukke over her. Sådan der. Og ingenting her. Tænker jeg også lige den her. Sådan lige ned her, sådan passer der. Gør vi de hænder rigtig, rigtig mørkt. Au. Det gjorde ondt på den der oppe i fingeren. Ser altså hammer godt ud. Jeg kan rigtig godt lide den der. Kan vi se, om vi kan finde noget andet end lige en sommerfugl. En fugl af en eller anden art. Ja. Har jeg ikke en hund eller også sådan noget i det her? Det har jeg da. Se her. Se lige her. Vi skal lade den her over på plads. Ja. Se der, der er hunden her. Ej, det skulle jeg da bare vidst. Det havde jeg glemt helt om. Man kan godt se, at det er ikke så tit, jeg kommer i mine bøger der, som jeg burde måske gøre. Og så skal vi tage...
tager vi den her med den grønne baggrund. Der. Perfekt, vi skal lige have sværtet kanterne. Og så putter vi noget lige på. Og lige der. Og så er der noget med her. Woof. Cute dog, best friend, hot dog. Jeg tror, jeg tager sådan en woof-agtigt. Der. Så skal man synge, who let the dogs out? Woof, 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 woof. Så. Kan vi se, hvor lang tid vi har brugt. Kun 36 minutter. God tid, god tid. Sådan der. Og så ser vi. Uff. Der. Sådan der. Smukt. Så kommer vi til den her, og der laver vi også en lomme, tror jeg. Og det er selvfølgelig også hunde. Der kan man bruge det her lille tak. Come on and join now. Nej. Ja. Nå, vi kører videre. Nej, vi skal lige have noget stencils her på, tror jeg. Og igen tror jeg bare, vi tager de her mursten. Sådan der. Der er lige lidt rumsten. Det er min søde mand, der lige er vågnet. Hej skat. Og den her limer vi også bare fast på. Hov. Den har sat på her. Det var jo lidt forkert. Den skulle sidde her jo. Der. Nu skal vi tage den her. Vi tager den her. Men som I kan se, så ligner nogle ting lidt hinanden, men det er ikke ens. Jeg har lavet dem lidt anderledes, sådan så de absolut ikke er ens. Fordi så bliver siderne heller ikke kedelige. Det bliver de lynhurtigt, hvis det bliver for meget ens. Det ser man om, det har man jo set en gang. Men ja, det har man så ikke alligevel. Jeg vender lige den her om. Så de kan se her. Ja.
Jeg vender den lige om her til. Og presser ned her. Det kan man altid selv sætte nogle minder ind her, eller billeder med et eller andet, hvis man har lyst til det. Sådan der. Så sidder den der nemlig. Det smadrer godt. Og det er jo også serviet, jeg har brugt der. Og så den der fra nodebogen fra 1800 og et eller andet kron langkål. Sådan der. Så har vi den her. Det er lige en lille lomme herop. Og der har vi ikke sværtet, kunne jeg lige få øje på. Sådan der. Skal vi se, om vi også kan finde en lille blomst af den her. Det kunne jo være rart. Lad os se, hvad vi har her. Den bliver for stor. Jeg tror, vi tager den der. Og vi tager lige den her farlige her igen. Jeg skal gøre den ned på bunden af. Sådan der. Den er så den med den der meget spids noget. Der er sådan lidt krumbøjet. De er rigtig, rigtig gode, de to. Og fik vi lavet lidt skævt. Vi har smidt det her ud og sætte på sovepulen af. Sådan der. Og lad os se, om vi så har et eller andet, vi kan putte noget på. Hov, vi har en meget kedelig kuvert her. Vi kunne måske putte den på her. Der har vi på den anden side. Der har vi den der, ja. Så tror jeg lige, vi tager den først på. Sådan der. Og igen, jeg tager den op i toppen først. Sådan der. Og med dem der, der har jeg taget sådan nogle her. Nogle nitter. Og putte på herude. Sådan der, så sidder den. Så tænker jeg, at vi sætter blomsten hernede. Måske skulle vi prøve at gøre sådan her. Kan jeg så lige klæde den ud her. Kan jeg se, så ligner det faktisk, det er noget, der sidder i kuverten. Kan I se det? Det er så smart med de der klistermærker der. Og så kan vi lige tage vores stencil en gang. Ikke den der, vi tager. Ja, vi har så mange ting liggende herovre. Jeg tror, vi tager den her. Jeg kan lige have byttet op på nogle af tingene herovre. På den må de ligge på. Sådan der. Kan vi se. Måske lige en sommerfugl her.
der. Det ser godt ud. Sådan der. Og så kan vi lige putte et par tal på herinde. Hvis vi kan holde den nede. Sådan der. Og så kan vi lige klistre resten af den her på. Det er nok svært med den her lim, eller ja. Der er det der fabletag altså meget bedre. Men det holder godt det her. Det er slet ikke det. Så skynder vi os bladre her. Vi kan selvfølgelig lige proppe noget på her også. Så har vi lige sådan en lille lomme her. Sådan der. Og så putter vi vores lille bog ind i der også. Sådan der. Sådan. Og den lader vi være den her gang. Og her. Så kunne vi tage den her lidt. Sådan der. Ikke noget her, og så har vi den her. Der skal limes. Den havde vi limet på her. Det er den her, fordi jeg fik lavet noget på bagsiden. Ja, det var en fejl. Så jeg tænker, vi kan lige så godt lige lave det som en lille flap her. Så jeg tænker, vi tager noget. Ja, hvad tager vi? Bop. Skal vi tage sådan et lille stykke her. Og lave sådan en flap. Det tror jeg faktisk, vi gør. Så vi tager her. Og klipper ned. Her.
Men alligevel er det bredt nok, så vi kan flappe med den. Så tror jeg, vi klister den på her først. Og det er her. Her der tror jeg, jeg gør sådan her. Sådan der. Og så det kan vi den her på her. Der. Og den skal vi så have på herover. Den sådan ligger sådan her. Kan vi lige se. Hej skat. Ja. Så vi går ind her, ind her, og hele vejen ud her. Så er jeg sikker på, at det kommer til at sidde ordentligt, ved at jeg propper lim på her, i stedet for på selve stoffet. Sådan der, så prøver vi lige den der op igen. Kan jeg se. Tag den her. Vi sætter noget der. På at gå front. Sådan der. Og så tror jeg, vi gør det, at vi putter en lille klips på. Sådan en her. Den har jeg fået af min far. Sådan der. Jeg vil putte to på. Lige til at lade det holde ovnet og tørre ovnet. Og ellers må vi have noget, der er lidt kraftigere sat på. Sådan der. Så den der vil blive værre der indtil videre. Og så har vi en... Det kan også godt blive til en lomme, det her. Er du okay, skat? Ja, bare ikke larm. Nej. Sådan. Vores time er snart gået. Det går vi ved at være færdige her. Og her. Jeg tænker også, at vi skal have en lille sommerfugl. Kom en hund og slikke mig på foden. Det må næsten være sukkos. Sådan der. Nu skal vi se, om vi kan finde en lille sommerfugl, vi kan putte på der. En lille bitte bitte en. De er jo meget store, de der. Se her. En lille grøn en. Det var meget lille. Jeg ser her. Det kan man dog nok se. Den her måske. Den har et hak i vingen. Det gider begge her. Den er også meget lille. Jeg får den her. Den eller den. Det bliver en af de to i hvert fald. Ja, det bliver en af de to. Jeg tror vi holder til den her.
sådan der. Nu sætter den her ind her. Og så finder vi lige en tus. Og så laver vi lige et par følehorn. Sådan der. Så laver vi lige omridset her. Bare lige for at skitse den lidt op her. Så den ikke bliver helt væk i baggrunden. Sådan der. Sådan der. Bare lige for at få den lidt op af. Sådan der. Yes, og den lader vi også bare være der. Her der tænker jeg, at vi skal have dut. Så er der bingo. Her. Vi skal bruge den her. Den er altså bedre. Den kan også bedre komme ned i alle revnerne her. Sådan der. Og her tænker jeg også, at vi kan gøre det samme her. Med den her. Sådan her. Det er fantastisk. Den her. Sådan her. Kom, der har vi noget her. Der kunne vi godt bruge en lille lomme. Lad os se. Det tror jeg godt, vi kan putte på der. Når vi ændrer det større. Nej, det er den største. Super. Så får vi den. Jeg kan bare lige være sikker på, at vi limer på de rigtige steder her. Når nu der ikke er det der hul ned i. Og den sætter vi også helt ud til kanten her. Hold lidt her, mens det lige tørrer. Kan jeg sidde og nu lade det her lige med fingrene her imens. Sådan der. Og så se her. Den er godt nok kedelig her. Jeg tror jeg, vi tager de her mursten her. Den er godt nok blevet glad for. Den er ret fed. Det ser så godt ud. Rigtig raffineret er det hele, du. Sådan der. Der kan drøje, der er tørt her. Kan man kan sige det? Hvad siger du, Skjern? Han siger nemlig. Nå, og så har vi også en lomme her. Og det er igen på et af de der sider der. Baggrundssider. Som jeg så har klippet op til en lomme. Fordi jeg synes ikke, alle lommerne skulle være ens. Men generelt så har jeg kun brugt hendes papir. Eller hendes kit. Der er lige lidt her og der. Sådan. Som ikke er hendes kit.
Sådan der, og så til den sidste signatur. Lad os se, vi skal lige have noget farve på her. Sådan der. Og her, der tager vi sådan en her, kun over hjørnet. Ned i bunden, og så her. Fordi der er vores tag for stor til, at det kan komme ned i. Sådan der. Sådan. Fantastisk. Jeg tror også, at vi putter nogle mursten på her. Det lille dut der, vi har lavet. Og så kommer vi til den her, som jeg ikke bryder mig særlig meget om. Jeg synes simpelthen, den er så mørk, den der. Så jeg tænker, at vi skal først lige beklæde den med noget lysere. Det er så godt, klokken er ved at være mange, kan jeg se. Kan vi gøre det sådan der så? Nej, det kan man ikke. Jeg tror bare, vi limer direkte på her så. Men selvfølgelig har jeg taget noget stof udenom, eller indenunder. Men nu har vi gjort sådan her. Det er også fint nok. Det er helt fint. Det er okidoki. Skal vi lige prøve at have nogle af dem heroppe? Og den er en. Okay, det er så kun tilfældigt, at den er blevet sat fast derpå. Jeg har slet ikke limet den på. Nå. Der kan man bare se. Så jeg limer lige her. Fjerner lige den her. Limer lige ned her. Begge sider. Vi også her noget på noget. Sådan der. Typisk mig sådan her. Den sidder godt fast der. Vi putter den ind her. Sådan der. Og så kan man tage den her ud her. Fantastisk. Vi har lige en lomme her. Og vores time er passeret. Så vi skal lige skynde os lidt her. Sådan der. Vi skal lige have puttet noget på her. Nå, det kunne godt være, jeg også har været lige med der. Det gør vi lige her. Sådan der. Så er det the end. Så kom vi sgu igennem den her design team projekt her. Det var fantastisk. Så det næste, der kommer nu her, det er så
At jeg bladrer igennem og fortæller lidt nærmere om tingene. Sådan der. Men det gør så på engelsk, som jeg har sagt. Jeg tager lige det her med os her. Sådan der. Så er vi done. Cool done. Bare så løjer. Den strider godt op af her. Men tak fordi I kiggede med. Det er så hyggeligt som altid. Og så vil jeg bare sige, vi ses. Og have en rigtig dejlig dag, aften, morgen, whatever, når I ser den. Og husk at passe på jer selv, der er ikke andre, der gør det. Hej hej.